I mere end 70 år har vind og vejr slæbet på bakkerne over Frederikshavn. Men dybt under jorden er årstiderne ens. Her sidder søværnets specialister og overvåger de danske farvande. På skærmene løber signaler fra 29 radarstationer sammen og danner et komplet billede af alt, der flyder på vandet inden for rigets grænser. Men fortiden og nutiden flyder også sammen her. Læs også, højeste UV-stråling i 19 år. Tag dine forholdsregler mod solens skadelige stråler. Bunkeranlægget er et levn fra den kolde krig. Det består delvist af en gammel kommandobunker, som Adolf Hitlers Kriegsmarine anlagde under 2. verdenskrig, samt en moderne fløj, der stod færdig i 1986. Loftshøjden er 20 cm lavere i den gamle bunker. Det siges, at tyskerne skar ned på loftshøjden, fordi man skulle spare byggematerialer, siger kaptajnløjtnant Brikke Stenbæk, daglig leder af Maritim Dover Vågningscenter i Frederikshavn. Det er vejret er taget på sommertogt rundt i landet. I de kommende uger sender vores sommervejr fra kendte og ukendte steder på Margueritruten. I denne uge besøger DR Vejret Nordjylland, hvor den 3.600 km lange turistvej passerer lige under Bangsbo Fort, der i dag er museum og offentligt tilgængelig. Eneste undtagelse, forsvarets grundigt indhegnede overvågningsbunker midt i den gamle kanonstilling. Danske soldater overtog i 1945 fortet var en del af det danske koldkrigsforsvar indtil 1962. Men det var tyskerne, der i sin tid byggede anlægget. Første omgang for at beskytte Frederikshavns havn. Senere blev anlægget en del af Hitlers atlantvold. I tilfælde af at de allierede gik i land i Vendsyssel, hvilket blev betragtet som en reel trussel, skulle kampen dirigeres herfra, siger Henrik Jøde Nielsen, museumsinspektør ved Kystmuseet i Frederikshavn. Efter krigen overtog forsvaret anlæggene, hvis hovedbevæbning bestod af 4 kanoner fra krigsskibet Niels Juel. Kanonerne kunne slynge de 49 kilo tunge granater ca. 18 km ud over havet. Forsvaret benyttede de tyske installationer, som de stod. Man byggede dog et ekstra luftværnsbatteri og monterede en radar på ildlederbunkeren. Den strategiske mening med det hele var fortsat at beskytte Frederikshavns havn, der i tilfælde af krig skulle forsyne det nordlige Jylland. Samtidig skulle man beskytte den såkaldte NEPS, Nordhernerobian Pipeline System, en 650 km lang olieledning, der havde sit udspring et hemmeligt sted i vandet ud for fortet. Rørledningen forsyner kaserner og flyvestationer med brændstof i hele landet, siger Henrik Jøde Nielsen. Overvåger dansk farvand Bangsbo Fort blev lukket ned i 1962. På skråningerne højt over Frederikshavn måtte kanonerne vige for radar og sendmaster. På jordoverfladen ligner søværnets overvågningsenhed i dag et parcelhus fra 1980'erne. Anlæggets hjerte er bunkerens operationsrum 7 meter under jorden. Er der fartøjer, der afviger fra det? Vi kalder uskadelig gennemsejling, så opdager vi det og reagerer derefter, forklarer Rikke Stenbæk. På kortet her kan du se, hvor DR Vejret rejser hen de kommende uger. Du kan sende dine sommerbilleder til vejret@dr.dk eller 1212@dr.dk.